Mit navn er Jesper. Mit navn er Jesper. Det er Butch Orange Copenhagen. Det er dumt. And it burns, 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 the ring of fire, the ring of fire. I dag skal vi smage på den her fætter. Butch Orange Copenhagen. Og det er en dansk produceret chili, som er fremavlet i Danmark, og produceret i Danmark, og hvad man ellers kan i Danmark med sådan en. Og den er ikke Scoville-testet endnu, men man regner med, at den holder omkring 1 million. Og den vil vi smage på. Ja, det er jo et hæderligt antal på den skala. Ja. Cirka dobbelt så meget som en habanero. Skal vi ikke bare springe ud i det? Jo, det synes jeg. Og vi har fundet et par flotte eksemplarer her, som Jesper skal have toppen af. Og som altid, så er de ikke vasket. Nej, det er dumt. Det er dumt. Det smager. Ja, orange smag. Smager fantastisk. Ja. Ja. Den er frisk. Smagen. Den har der meget frugtig smag. Det er næsten som at sidde og spise et stykke orange. Bare det er en smule stærkere. Ja, noget stærkere. Ja. Og så har Jesper fået hiccups. Den kommer sådan snigende. Og det... Nu er jeg jo snydt. Jeg har prøvet den. Og jeg ved, at om 2 minutter, så topper den, eller hvad? ja. Og vi er jo blevet bedt om at lide mere. Ja. Så nu er du bare sidde. Og sidde og... Men hvad kan vi sige om den ellers? Den er skarp i smagen, synes jeg. Ja, nu har vi jo kommet tilbage efter, hvor den begynder at brænde. Det gør den nu. Og kommer mundvandet også. Ja, og den er... Det er vi har prøvet at beskrive. Den er frisk. Den angriber. Siden af tungen, Ja. der en top. Ja, Den er sgu den er hæftig. det er den altså. Det er ikke for børn. Og sømand. De skal holde sig fra dem. Ja. Ja, der er meget modvand. Ja. Men jeg tror for en gang skyld, at Jesper han er hårdere ramt end Ja. jeg er. Altså, så er der nogle ting. Ja. Vi bare vente, om vi kan fortælle om den. Det ved jeg ikke rigtigt. Udover at det er en flot frugt. Den er pænt orange. Ja. Dejlig Halloween-farve. Ja, meget Halloween. Og så kører det bare som godstog. Tror du, vi ligesom skal sige... Jeg tror ligesom, vi har ramt toppen nu. Ja, Vi er lidt på vej nedad. ja, vi er på 7 ud af 10, Ja, som Jesper har sagt. 7-8. Ja. Jeg er nok på 8 nu. Så vi kommer nok ikke højere op end det her. Altså sådan... Hvad skal vi sige? Nu kommer vi sgu nok bare til at mærke de næste 5-10 minutter, og det er et spørgsmål, hvor sjovt det er at kigge på os. Og så kommer vi til at mærke den i morgen, når den skal ud. Det bliver hyggeligt. Det er dumt. Der er nu gået cirka 20 minutter. Vi har haft mulighed for lige at komme os over det værste chok. Og
Det var lige pludselig ekstremt. Det vil jeg godt indrømme. Den slog. Vi var i farzonen lige pludselig. Ja. Og det giver en... Det giver en lind og fornøjelig afføring det her morgen. Ja. Vi vil gerne lige sende en tak til Bjarne fra Bjarnes Frø og Planter for at have doneret alle de her smukke frugter til os. Ja. Skal vi tage en til? Ja, den først. Age before beauty. Mit navn det er Jesper. Mit navn er Jesper. Det er Butch Orange Copenhagen. Det er dumt. Husk at følge os på Facebook og YouTube. Vi ses. I fell into a burning ring of fire. I went down, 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 and the flames went higher, and it burns, burns, burns. Det her, det var til jer. I har jo sagt, I kan med se os lide. Vi har lidt! Næste gang kommer I til at betale for det. Med rigtige penge. Gider ikke en anden fis. Det er sidste gang, jeg laver video med jer. Jeg kan ikke blive kniv. Du er en vred ung mand. Ej, jeg skal lige have nummer til mig. Går de nu? Kommer de aldrig mere tilbage? Jeg tror, han gik.